forskel, om jeg står op. Først tak for invitationen. Det var altid dejligt at komme tilbage. Jeg kan huske, altså det var jo ikke sådan lønnen, der ligesom besluttede, om jeg skulle være sygeplejerske. Nå, hold kæft, for her bare kigget mange lønsedler igennem, da jeg var tillidsmand. Og da jeg så var tillidsmand, det var også her i det her hus, jeg var. Det var ikke det her hus, det var et andet hus, som politiker. Det var, jeg blev politisk aktiv. Det er det, der er fantastisk ved fagbevægelsen, at uanset hvilken social baggrund, etnisk baggrund, økonomisk baggrund man har, så får man den samme oplæring i forhold til at være politiker. Og jeg har så taget en masse ting med, som jeg har lært herfra, som gør jo, at livet bliver endnu hårdere, Christiansborg. Det der med at forklare, hvordan virkeligheden er herude, derinde, er næsten en umulig projekt. Men vi prøver at gøre et forsøg. For 10 år siden gik jeg i politik, fordi jeg arbejdede på en børneungdomspsykiatrisk afdeling på Bispebjerg. Og mine børn, de ventede ualmindelig lang tid på at komme ind og få en behandling. Over på den anden side af vejen var der en skadestue, og hvis børnene havde brækket benet, så kunne de komme til med det samme. Og jeg kunne simpelthen ikke forstå, hvad der var forskellen mellem, at om man havde brækket benet, eller om man havde knækket syg. Hvorfor var det, at de her børn skulle vente ualmindelig lang tid på at komme ind og få en behandling? Det er 10 år siden. I Aalborg, der er ventetiden 5 år. Jeg har lige snakket med en mor, som har et barn på 9 år, som har fået en tid, når barnet bliver 14 år. Det er 10 år, der er sket ingenting. Hvad er det, vi har brugt? Vi har brugt pengene på skattelettelser. Ufinansierede skattelettelser. Det er det, der også er en af årsagerne til, at psykiatrien i den grad har haltet. Det er også derfor, at vi med Færdigløsning 2020, som vi har lavet sammen med Socialdemokraterne, siger, at der skal være et massivt løft af psykiatrien på 2 milliarder. Regionerne siger selv, at hullet er på 1 milliard. Det efterslæb, der er af psykiatrien på 1 milliard. Vi siger, at vi vil ikke kunne lappeløse. Vi vil også gerne kunne så mange ressourcer i, at psykiatrien også kan blomstre, også kan udvikle sig. I dag er det jo sådan, at hvis man er mellem 19, 18 og 37 år og ramt af depression, så kan man få tilskud til psykologhjælp. Hvis man er 38 år, så kan man ikke. Skal I forestille jer i Danmark, hvor vi siger til kræftpatienterne, at hvis de er 38 år, må de selv betale for deres kemoterapi? Nej vel? Desværre er det tilfældet for rigtig mange med en sindslidelse. Og det der også er, det er den ene af den ulighed, der er i sundhed i forhold til, hvor man bor, hvor længe man lever. Det andet er også, hvis du har en sindslidelse, så viser de nyeste tal, at man lever gennemsnitligt 15-20 år mindre, fordi man har en sindslidelse. Om 15 år, så bliver sindslidelser et folkesygdom i Danmark. Der kommer til at være utrolig mange mennesker, som bliver ramt af det her. Og over 1 million danskere er pårørende til en, der har en sindslidelse. Og jeg er en af dem. Og derfor bliver det alt afgørende, at vi går ind og har troen på at tilføre de ressourcer, der skal til, fordi vi tror på, at folk kan komme sig. De kan komme sig helt, de kan komme sig delvis. Hvis vi ikke har den tiltro til, at mennesker med sindslidelse kommer sig, så bliver behandlingen også det, vi har set de sidste 10 år. At vi indlægger med at snakke lige med Rigsgaard i dag, hvordan patienterne flygter. Sundhedsministeren siger selv, at det er en meget fantastisk citat, der er fra sundhedsministeren. Hvis han selv var indlagt på en psykiatrisk afdeling, så ville han også flygte. Der er jo ikke noget at lave, siger han. Det er jo fuldstændig rigtigt. Jeg er ikke enig med ham. Der er ikke noget at lave. Vi ansætter færre og færre tværfagligt sundhedspersonale. Der er færre ergoterapeuter, færre fysioterapeuter. Og det man også kan se, det er, at mange aktiviteterne forsvinder. Det går på en retspsykiatrisk afdeling, hvordan man skal være flere i vagt, hvis patienterne skal ned og træne. Og så siger en ung fyr, jeg vil hellere have været på et fængsel. Så spørger jeg, hvorfor? Fordi der er flere ting at lave. Og det er det, vi tilbyder mennesker, som vi tror faktisk kommer til at bære velfærdssystemet frem. Det er den ene. Det andet er, da jeg var aktiv i den sygeplejeråd, så havde vi et kæmpe problem, at der ikke var sygeplejersker nok. Altså, vi gik rundt og rekrutterede, og nu skulle der også være, og vi kæmpede for, at,
der skulle være flere, der skulle optages på skolerne, fordi vi kunne se, og det er simpelthen så surrealistisk at opleve, at der er flere hundrede, som jeg kan forstå sidste tal, op på 1000, ikke? Sygeplejersker, som står uden for arbejdsmarkedet. Og man fyrer derudad i sundhedsvæsenet, samtidig med at man snakker om et sundhedsvæsen i verdensklasse. Der er langt hen, ikke? Og der tror jeg, at det bliver enormt vigtigt, at vi skaffer de ekstra hænder, der gør, at vi som sygeplejersker kan se selv også i øjnene, når vi går hjem efter en arbejdsdag, at man har gjort, hvad man kunne for sine patienter, frem for at få det hele til at hænge sammen, så lortet ikke brænder sammen. Og der tror jeg, at den ene bliver at skaffe flere hænder, det andet bliver jo også at vise den tillid til velfærdsarbejderne, så man grundlæggende har en tro til, at når man har taget en 4-årig uddannelse, så kan man godt tænke selv, og så kan man godt løse opgaverne selv. Så det behøver man ikke fra Christiansborg at styre, hvad der skal registreres, hvad der skal dokumenteres. Sygeplejerskerne har været en af dem, der har kæmpet allermest for at lave de her dokumentationskrav. Men det kan simpelthen ikke være rigtigt, at vi skal kontrollere så meget fra Christiansborg, at sygeplejerskerne bruger halvdelen af tiden på akkrediteringssystemer, kvalitetsdatabaser, DRG-systemer og masser af andre ting. Og meget af dokumentationen er jo livsnødvendig. Det er jeg helt enig med dem, der siger det. Men det kan simpelthen ikke være rigtigt. Vi skal også dokumentere bare for dokumentations skyld, hvor det ikke giver nogen mening. Derfor bliver det også nødvendigt at prøve at vise den selvtillid, og vise den tillid til velfærdsarbejderne, at det kan de godt finde os selv. Men vil der ikke så ske fejl? Jo, der kan ske fejl, fordi vi har at gøre med mennesker, og mennesker kan begå fejl. Og det skal vi ligesom også have tiltro til fra Christiansborg af, at folk, der er uddannet, skal nok lære af deres fejl. Hvis det er, at de bliver samlet op, og hvis det er, at de bliver mødt med tillid. Derfor vil en ny regering, når der kommer en ny regering, de troede jeg var i dag, men det var der ikke. Men jeg kan også lige lade vælge en tale. Ja, men det tror jeg nok går, Benedikte. Så bliver det afgørende at prøve at skrue ned for kontrolmenien, og have en tillid til, at dem, der er tættest på patienterne, også skal træffe de bedste beslutninger. Så glæder mig til debatten og høre, hvilken spørgsmål I vil stille, og hvilken svar, der kommer herfra. Tak skal du have.